den her intelligente kogeplade fra Whirlpool har nogle af de nyeste teknologier, som gør madlavningen endnu lettere. For eksempel så har den Sixth Sense, og det er en funktion, som gør, at den overvåger madlavningen og reagerer på det. Det betyder, at hvis du er ved at koge vand, informerer kogepladen dig om, når vandet koger. Den reagerer endda også og sørger for, at vandet ikke koger over. Så får du lidt ekstra overskud til at kunne lave andet, end bare at overvåge din madlavning. Det er en induktionskogeplade, og det er kendetegnet ved, at den har en meget hurtig reaktionstid. Den kan derfor opvarme lynhurtigt, og den reagerer også hurtigt og meget effektivt, når du indstiller den. Kigger vi til højre på kogepladen, så ser vi flexikookzonen. Det er et kogefelt, som kan tilpasse dit kogeudstyr. For eksempel så har den to til små gryder eller en stor pande. Feltet registrerer automatisk, hvilket areal af zonen, som gryden dækker, og opvarmer naturligvis kun det nødvendige areal. Det giver en meget stor fleksibilitet, og du får mange muligheder med den store kogeplade. Og sammen med EcoBooster-funktionen, så kan du også spare energi. Ved at bruge mindre varme og udnytte den mindre mængde varme til fulde, så mindskes energiforbruget. Det er selvfølgelig godt for miljøet, men samtidig sparer du også på dit forbrug. Derudover får du også Chef Control, og det er en funktion, som giver dig mulighed for at lave mad, uden at skulle justere temperaturen på de forskellige zoner. Funktionen deler pladen op i fire kogezoner, og du kan flytte rundt på gryder og pander mellem de forskellige zoner, uden at skulle tænde for dem eller justere temperaturen. Den er udstyret med en temperaturkontrol, som er lavet til opvarmning af sarte ting, som f.eks. smør og chokolade. Det er en stabil temperatur, som smelter blandt andet smør under den ideelle temperatur, så du kan være sikker på, at det ikke brænder på. Og ved at aktivere simmertilstand, så får du en jævn temperatur, som er ideel til mad, som skal simre. Derudover får du også en børnelås, så du kan låse kogepladen, hvis du forlader den. Når låsefunktionen er i brug, så kan der ikke ændres ved indstillingerne på kogepladen. Og det giver altså en rigtig god sikkerhed, særligt til hjem med mindre børn. De mange funktioner, som gør madlavningen lettere, er også med til at lette rengøringsarbejdet. Samtidig så kræver det også kun en fugtig klud for at holde den ren. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.